kæmpe indslag denne aften. Det er nemlig sådan, at for et par måneds tid siden, tror jeg det var, der sagde vi farvel til den navnkundige AGF-angriber Peter Gravlund. Og han var jo savnet i aften, og han vil altid blive savnet. Nogle af dem, der kommer til at savne ham måske, er et gode mennesker i Sparekassen Hobro. Og vi har besøg af... Kom du bare heroppe, Peter. Og den anden Peter. Vi besøger 2 gange Peter Larsen, afdelingsdirektør i Sparekassen Hobro, og Peter Gravlund. Og kan I gætte, hvem der er hvem? Ja. Fordi det er sådan, at Sparekassen Hobro gennem mange år har været spillersponsor for Peter Gravlund. Og efter Peter har stoppet sin karriere, så skal vi lige have overrakt spillertrøjen. Men lad mig lige starte med at spørge dig, Peter Larsen. Hvorfor har I valgt at støtte op om Peter? Altså, Peter Gravlund, han er jo alt det, som en fodboldspiller, han skal indeholde. Det er vilje fra første minut, sejrsvilje og en utrolig kampgejst. Jeg har altid været meget imponeret af den måde, man kan komme tilbage. Det vil sige, efter skader, hvor mange måske vil droppe karrieren, så er Peter altid kommet tilbage. Han er en rigtig kriger, og det kan vi godt lide i Sparekassen Hobro. Og i de her finanskrisetider er det også nogle dyder, vi kan bruge ude i Sparekassen. Ja, vi kan. Jeg synes, der grines lidt der lidt. Ja, vi har også kæmpet, men vi har heldigvis kæmpet med et indlånsoverskud, og vi har en rigtig god egenkapital. Men I skal i hvert fald have trøjen, og Peter, vi er nødt til lige officielt overrække den til Peter Larsen fra Sparekassen Hobro. Peter, skriv den. Tak skal I have. Tak for det. Ja, og vi venter stadigvæk på måske en af de angriber, der var på banen i aften, i modsætning til Peter Gravlund og assistenttræner Jesper Sørensen. Indtil da, så kan jeg se, at I kan fornøje jer over ved UC. De viser lige nu her dit liv. Men om 2 minutter, eller 3 minutter, så har vi forhåbentlig noget her på scenen.